I den her video vil jeg vise, hvordan forum fungerer. Jeg er allerede logget ind, så det gør jeg ikke til at starte med, men går ind på forum. Og så kan vi se, at vi har forsiden her, hvor vi har alle de forskellige kategorier, og vi kan se det seneste indlæg, der er ude i højre side. Vi kan så gå videre ind, hvis vi går ind på for eksempel den, der hedder generelt. Og så kan vi se indlæggene der her. Det sætter op, så der var der senest lavet et indlæg, kommer til at stå øverst. Og så kan vi så se, hvornår indlægget er lavet. Inde i forum har vi vores profil, vi kan gå ind på. Hvis vi vil ændre kodeord, eller hvis vi vil ændre et eller andet herinde, e-mail og så videre. Det er det samme som hvis man går ind på profilen heroppe. Skal vi se der. Så det er det samme profil, man kommer ind på. Vi har også, hvis vi går ind på forum igen, redigere forumindstillinger. Det er blandt andet, hvis man skal have den lille bjælke ind i forum, så kan man sætte den ind her. Der er en anden video, der forklarer, hvordan man gør det. Man kan også sætte billeder og links og så videre ind, hvad man nu vil have ind i signaturen. Der er også her, hvis man abonnerer på et indlæg eller på et forum, så kommer det til at stå her. Og man kan gøre, hvis nu man ikke vil vise, eller vil have, at andre kan gå ind på profilen og se navn, eller hvad man nu har til at stå, så kan man fjerne fluebenet her, og gemmer man indstillinger bagefter. Hvis vi går ind på forsiden af forum igen, så kan vi blandt andet, hvis man vil se de nye emner, der har været siden man sidst har været inde på forum, eller sidst har været logget ind, så klikker man her, vis nye emner. Og så kommer den her side frem, hvor man så kan se alle de emner, der er, siden man har været logget ind sidst. Igen, nyeste emne står allerøverst. Men vi har også det samme herude i højre side, så det vil sige, at hvis man er på forsiden uden at være inde i forum, så kan man også se de 15 nyeste indlæg, der er herude, som vil så svare til de første 15, der står her. Men herinde har man så alle de nye indlæg, man ikke selv har læst. Hvis vi går ind på et af forum igen, skal vi se om den vil gå ind der. Hvis vi så gerne vil følge et opslag, eller hvis vi selv har lavet et opslag, og vi gerne vil vide, når der kommer nye indlæg, så kan vi gøre det på et helt forum, men så får man nok en del e-mails, fordi der kommer en del indlæg. Men hvis man går ind her på et indlæg og klikker på abonner, siger vi accept. Yes. Så får vi en e-mail hver gang der kommer et nyt indlæg her. Hvis vi så gerne vil fjerne abonnementet igen på den her, så vil vi klikke fjern, eller hvis man klikker på abonner, så er det samme igen. Og så får man ikke flere beskeder omkring det. Med hensyn til oprettelse eller svar
hvis vi først siger, hvis nu jeg vil svare på det indlæg, vi har her, så kan jeg enten gøre det hernede, hvor jeg kan skrive et hurtigt svar. Jeg kan lægge, for eksempel hvis jeg vil lægge et billede ind, så kan jeg gøre det, men så skal jeg så lægge et link ind til billedet her, det vil sige, hvis jeg har linket, der ligger et eller andet sted. Man kan lægge YouTube-video ind også, og så kan man, der skal man så også lægge linket ind her. Men der er en anden mulighed, hvor det bliver lidt nemmere for at lægge, hvis man for eksempel vil lægge billeder ind. Det er, at man klikker svar heroppe, i stedet for at bruge hurtigt svarboksen hernede. Fordi når vi så kommer herind, så kan vi vælge et billede her. Nu står det så nok på dansk, når I får det frem her. Og så får man så kan man finde et billede på computeren, og så lægger man det ind. Ja. Der er sådan lidt flere. Man har nogle flere smileys og sådan lidt, man kan gøre herinde, når man skriver svar. Hvis vi selv vil oprette en ny tråd om et eller andet, så kan vi gå ind. Vi går ind på det forum. Vi skal selvfølgelig vælge et forum, der passer til det. Så jeg kan bare gå ind på generelt Dybvandslangekur. Så kan jeg oprette et nyt emne. Ja. Skriver en overskrift. Og så skriver jeg, hvad jeg vil i indlægget. Og klikker på send. Og så opretter man et nyt emne. Det var hurtigt lidt om, hvordan forum fungerer. Og selvfølgelig, hvis der er spørgsmål til noget, så stil det i forum.